Det er meget gammelt. Hvor mange år? 700? 700. 700 år. 700 ปีน้องเอ๋ยdansker เป็นคนปิดฮะ Han rev borgen ned, fordi den var jo dansk, så det ville han ikke have. เนาะ Det var, Okay. det var deres fjender. Det var, han rev ned den der det bygger nu eller hvad ja, jeg ved ikke om trappen her om plads så for den gang. Det ligner samme sten, så det kan godt være, at det er lige så gammelt. Men det ser også gammelt ud. okay Der var en stor borg her. En mur omkring. okay Det er helt væk. så men når han rev ned hvorfor han bygger om igen Men så er der bygget en by jo. Og dengang var der så kom vi så vi kom fredsaftale med Danmark. så vi kom ned den vej eller I Danmark var fattige, ja. Der havde været så mange krige, så de brugte alle deres penge. ja Derfor så kunne de ikke rigtig slås med svenskerne mere. okay ui สวย